Så er vi klar til at udtage truppen, der skal spille mod Spanien lige om lidt. Vi er desværre nødt til at sige farvel til Robert Skov, der blev skadet, og hvad hedder han, Jesper Hansen. Så vi udtaget, i stedet for har udtaget Rasmus Falk for Crystal Palace og Frederik Rønnow for Frankfurt. Og Rønnow har faktisk begyndt at spille nogle kampe i Frankfurt, så det var egentlig grunden til, at jeg faktisk valgte at tage ham med den her gang. Vi skal prøve at se, hvad vi skal have udtaget her. Jeg siger faktisk, lige nu er jeg faktisk Frederik Rønnow bedre, end Schmeichel. Jeg tænker, at Rønnow har først lov til at spille i den anden kamp, vi har i gruppen mod Irland. Og så kan Schmeichel få også sidde over den. Højre bak, det bliver Jens Dry Larsen. På den centrale, der bliver Andreas Christensen sammen med Simon Kjær. Så på venstre bak, der bliver Risa Dumisi. Spiller jo fantastisk. Midtbane, Delaney, sammen med Pierre-Emil Højbjerg. På højre kant, der tænker jeg, vi starter med Jakob Brun Larsen. Nu har vi ikke Robert Skov med. Offensiv midt, Christian Eriksen. Venstre kant, det bliver Pione Sisto. Og helt op foran, det bliver selvfølgelig Josef Poulsen, vores topscorer. Så det bliver truppen imod Spanien, som vi skal spille mod lige om lidt. Det bliver spændende at se, om vi kan få et godt resultat. DBU, de er ikke helt frisk med mig. Jeg tror, den ligger og spørger den der Nations League fadese, vi lavede tidligere. Det er sådan lidt irriterende. Ja, men vi er klar til kampen mod Spanien. Det bliver vi på udebane. Vi spiller i Sevilla. De har Costa på toppen, Asensios, Suse på kanterne, Koke, Isco og Busquets på midtbanen, Grimaldo som venstreback, Sergio Roberto som højreback, Nacho og Ramos i den centrale, og så De Gea på mål. Det bliver en svær kamp, det gør det. Men vi skal tro på det. Vi har så også spillet godt. Og hvis vi skal vinde noget, så skal vi jo også slå de store. Så det starter her. Ja, vi kom nogenlunde fra start. Jeg tænker, en udgjort her, det vil være fint at få mod Spanien. Så hvis vi vinder, så kan vi faktisk være sikre på at kvalificere os til EM. Det tror jeg faktisk. Jeg mener, der sker jo bedre, tænker jeg lige nu. Dumisi med bolden. Højbjerg. Spiller ved Sisto. Delaney. Og så kommer Tiki-Takaen. Nej. Det kan koste ud til Suso. Så godt Simon Kjær. Kender Spanierne. Eriksen. Og til Josef Poulsen. Så skal du skyde, Josef. Skyd! Yes! Delaney ligger skadet ind på midten, kan jeg se. Han ligger hernede. Det ser skidt ud. Jeg tror, Delaney han blev meget skadet der. Og jeg tror, han er også allerede træt. Vi kører lige til halvlejen. Og så koster det også nok to udskiftninger allerede. Delaney kæmper sig op igen i hvert fald, kan jeg se. Isco. Suso. Godt reddet af Kasper Schmeichel. Men jeg tror, i halvlejen her, der skal vi skifte en stryger ud. Og Delaney ryger også ud. Desværre. Men altså, vi fører 1-0 til halvlejen. Det er meget, meget godt. Så Thomas Delaney ryger ud. Vi sætter Lasse Schön ind. Og Daniel Vesten ned på højre bak. Sådan der. Ja, det var ikke lige helt sådan, jeg ville have det. De har også mistet Asensio. Det er udmærket. At vi ikke har ham med Bix med. Det er godt, vi har Josef Poulsen. Han spiller jo sindssygt godt. Nu skal vi bare holde den her. Jeg ved næsten ikke. Jeg tør ikke at skifte noget ud eller gøre noget lige nu.
Det er sådan lige... Isco med jernspark. Isco igen. Ligger den ind over. Der er ikke nogen. Få den nu væk. Få nu væk. Ud af feltet. Det presser. Godt. Hvad gør vi så? Sidste år var jeg jo træt. Det bliver min højbær nu også. Jeg sætter Mathias Jensen ind i stedet for. Håber det lykkes det her. Vi går ned i en defensiv. Spiller defensivt nu. Vi skal bare holde den. Kom nu. Kom nu, hold den. Der er Christensen, Simon Kjær. Til Jensen, Sisto. Jeg tror, den er der. Danivas ligger ind over. Der er ikke nogen. Sisto prøver at samle op. Får fat i den. Vi skal holde på den nede i feltet. Takler Eriksen. Og vi vandt 1-0 på udebane mod Spanien. En lidt en hæsblæsende kamp, men ja. Ja. Vi vandt. Det er jo fantastisk. Så god stemning i omklædningsrummet nu. Hånden op, mand. Og det... Det er vigtigt. Vigtig sejr. Så nu fører vi med 4 point foran Spanien i vores gruppe. Det er jo fantastisk. Og hvor mange kampe? Vi har 3 kampe tilbage. Irland, Liechtenstein, Cypern. 3 kampe, som vi skal vinde. Irland kamp blev ikke en nem kamp, men favoritter vi er lige under også Spanien, så jeg tror godt, vi kan nup den. Det var alt for det her afsnit. Se med i næste, hvor vi skal spille mod Irland. En rigtig vigtig kamp for os. Gør det godt. Hej. Hej, og ja, velkommen til afsnit nummer, hvad hedder det, 11? Nej, 12. Hvor vi er på nu. Afsnit nummer 12 er Danmark mod nye mål. Vi skal til at udtage truppen, der skal spille mod Spanien og Irland. Og jeg lige vil se på nogle anbefalinger fra Jon Dahl Thomasson, vores assistenttræner, hvad han sådan siger omkring holdet. Altså, Bender er nok enig om, han skal væk fra truppen. Vi tager Nicolai Jørgensen med i stedet for. Duelund ryger også ud. Og så kommer Jakob Brun Larsen med. Så han kan få landskampsdebut. Defensivt, der siger han Jørgensen ud. Og Jens Stryger Larsen med i stedet for. Det er jeg ikke helt enig med ham i. Så vil jeg hellere have Mæle ud. Og så tager vi Jens Stryger med i stedet for. Mæle, han skal nok komme tilbage. Jonas Løssel ryger også ud. Ikke fordi de her reservemålmænd betyder så meget, men så tager vi David Jensen med i stedet for. Så det tror jeg, det bliver truppen. Nu får en ny kantspiller med, Jakob Brun Larsen. 310 millioner værd. Det er man nok mange penge. Og han kan komme til at spille. Ja, han kan både spille højre og venstre. Han er begge ben, det vil sige, han kan bruges overalt. Så det bliver spændende at se. Og overvej lidt at give ham debut mod... mod Spanien. Nu må vi lige se, det er ikke sikkert, at jeg gør det, men... Det kan godt være. Potentielt landskamps debut, David Jensen. Det tror jeg ikke. Jakob Narsen, han får for debut den her gang. Der er ikke nogen overraskelse af min trup. Der er ikke nogen, der har udtalt sig negativt om den, så det er jo... Det er jo positivt. Der er en 16-årig spiller, der hedder René Ziegler. Som spiller i Tyskland. En spiller... som spillet har lavet. Han startede i FC Nordsjælland. 16 år gammel. Han kunne godt gøre, at han blev rigtig, rigtig god. Ham skal vi lige holde øje med. Det kan være, at han blev fremtidens mand på landsholdet. Men nu er truppen udtaget. Og vi begynder at lade op til kampen mod Spanien. Dølberg, kan jeg sige, han har skiftet klub. Det var slet ikke lagt mærke til, men han har skiftet klub til Newcastle på solgt 85 millioner. Det er ret billigt, synes jeg faktisk.
Så ser vi andre, der skifter klub. Mathias Jensen er blevet lejet ud til Lokomotiv Moskva. Domizia er skiftet til Spal 2013. Så tror jeg ikke, der er de her store overraskelser mere. Udover det. Kasper Smagen spiller stadig Leicester. Så, det er det.